Ja, så har vi den videre udvikling ved sækkemalm, man dyrker i økologiske plantesække, og så gøde direkte ned ved planterne. Så er det næste trin amandaen, hvor der er tilsluttet en gødningsbeholder, hvor der står en dunk på hovedet her, og holder konstant gødningsniveau her, og så har vi en gødningsslange, vi skubber ned i indløbsrøret. Jo længere nede, jo mere gødes der. Og dem er der solgt flere tusind af siden 1982 gennem Harald Nyborg, og så i 33 år har vi solgt dem der. Så dem er der mange i drift af. Næste skud på stammen, det er så, men det er en klimat, som vi har her, og det er jo så det virkelig gode anlæg, hvor man her har vi gødningsbeholderen på samme måde som over på amandaen, dunken her, en slange ude her, mødes her med vand over fra en vandbeholder, hvor der er en svømmerventil, som holder konstant vandniveau her. Når de to beholder står ud for hinanden, så tilføres det 1 promille i alt det vand, der dropper ned her. Og afhængig af, hvor mange planter man har, flytter man bare den her ned. Så der skal man lige være opmærksom på, at den her slange, fødeslangen, den skal kunne bevæge sig op og ned her, når man installerer den. Det er det eneste anlæg, hvor man skal være opmærksom på det. Flytter man op her, når den står helt oppe under her, så tilføres der altså 15 liter vand, og den skal stå ude for med bunden her, så tilføres der 1 promille gødning i alt det vand, der vandes ud. Og skalaen her, den ser man så, hvor meget det bliver til per døgn. Og det bliver så delt mellem det antal drypsteder, vi har. Det er virkelig godt anlæg. Men det er altså 3 beholdere. Gødningsbeholder, en blandbeholder, som er forskyelig i højden, og så en vandbeholder, som også er forskyelig i højden. Dels så stiller man her ved at løsne knappen her, stiller man altså, som sagt før, blandeforhold mellem de to beholdere. Og når så det bliver varmt, og det kan vi se nu, for den stod nemlig med bunden ud for, allerede nu er temperaturen så op på 32 grader, så den her bevæger sig op her. Videre udviklingen fra klimaten over til kompaktudgaven af klimaten. Her har vi den højre side, som vi så før. Det er den samme vandbeholder, hvor vi her flytter vandbeholderen op og ned, afhængig af, hvor meget man vil vande. Bunden her, når den er helt nede, her, og så ved 20 grader, nu er den gået op, fordi nu har vi altså 30 grader, så har cylinderen her løftet vandbeholderen op, så det drypper hurtigt ind. Og afhængig af, hvor mange planter man har, så flytter man den her generelt op og siger, nu er det det her. Og når så det bliver varmt, så løftes beholderen. Og hele ideen i klimaten, det er netop, at hvor vandet står her i højde med svømmeren inde i beholderen, jo længere den er nede, jo mere drypper det ud. Og det er regulatoren her til forskel fra de andre, økomaten og amandaen, hvor det er en ventil, man stiller på, og der er 30 atmosfæres tryk, eller 3 atmosfæres tryk bagved, eller 30 meters højde, ikke? Den her, den har sin egen lille vandforsyning her. Så derfor er den hårfin og nøjagtig. Og den kører altså meget nøjagtig. Og man kan hele tiden kontrollere, at det drypper ind herover af inspektionshullet. Der drypper det ind. Og så kommer det i kompaktudgaven her. Der er det hele samlet her fra fabrikken. Så det er egentlig bare at tage den ud af kassen, og det vil se, at vi senere, der har vi en film om,
udpakning af en klimatkompakt. Så den er meget enkel at sætte op. To rustfrie skruer her, nøjagtigt som ved klimaten, spænder op her og tilslutter vandhanen her. Den skal have vand fra vandværk. Der er ikke noget med regnvandstønde her. Så er det de andre modeller. Og så har vi her gødningen. Det er så enklere. Vi ser her, det er brugt en halv centimeter. Jeg har lige et enkelt gummibånd om her. I går her, der stod den halve centimeter højere. Så kan man se her, at der gødes. Og den her, den er bare de her 4,5 cm nede. Og hvis man vil gøde mere, så stopper man den bare længere ned i indløbsrøret. Meget enkelt. Og hvis ikke man vil gøde, så kan man gøre sådan her. Stik den ned heroppe. Så skal man bare huske, den her er 4 meter lang. Den skal spædes med en syl eller fluorol med en sprøjte. Og når så den drypper her, det ser vi her. Dryp, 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 dryp. Det er meget driftsikker. Men den skal altså, luften skal presses ud af slangen, og så giver man den lige lidt sulfovand. Det gælder også vandslangen her. Og den har her, i starten her af slangen, har den et drypstykke inde her. Og det er for, at man, det så passer det til sylen, eller til sprøjten, men også for ligesom at stille mængden ved lave mængder. Der har man altså det drypstykke inde. Når man kommer hen på sommeren og har brug for mere vand, tager man drypstykket ud, og så giver den altså mere vand. Men det har ikke noget at gøre med skalaen her. Den er kun retningsgivende. Og så kan man vælge bunden, eller man kan vælge bolden, et eller andet, som man her kan notere sig. Der stod den altså, og så mange planter har man. Og det er så bare det. Og det her yderligere den fordel her, at her har vi let ved, når vi kender alle sammen problemet med tilkalkning. Der er kalk i vandet, og det er enten det er kaffemaskinerne, eller vandkogeren, elkælen og det der, og også et drypvandsanlæg, det er kalket til. Der har vi så den store fordel her, hvis man i hvert fald har et vandanlæg, at man kan afkalke med salpetersyre. 53% salpetersyre, der fylder man sprøjten her med 5 ml, og det tager man 3 gange og stikker ned her og presser ned. Og det gør man 3 gange, et par gange i sæsonen, så vil det gå med ud. Planterne kan godt lide salpetersyre, for det er kvælstof. Det skærer ikke, og det skærer heller ikke apparaterne. Det gør det ikke. Så det er virkelig. Den har også en anden funktion, det er, at det luft, der eventuelt bliver herinde, så snart vi er op over 30 grader, så udvikles der luft, koldioxid. I kender det også fra en gryde på, hvad vi koger, æg i en gryde, man ser boblerne på kanten. Det samme sker ind i den slange her. Og de kan så undvige her eller op her. Og i og med, at den kører op og ned med solen, så holder den også slangen her fri for luftlommer. Men man kan som sagt hele tiden følge det her. Og hvis man vil se, om det vander, kan man til enhver tid gå hen. Og hvis der er noget vand i, kan man holde for den og lukke. Og så presse den smule, der er op i hæver den. Og nu kan vi jo høre, nu begynder det at dryppe. Nu begynder det at dryppe ud hernede. Og når så den har tømt sig, starter den forfra. Og begrænsningen her, det er, som sagt, i den nederste stilling, der går den næsten i nul med vanddosering, for så kommer vandniveauet næsten helt ned i højde med her. Og der skal man mindst have 20 drypsteder på, fordi det skal kunne nå at løbe ud lige så hurtigt, som det løber ind. Og den anden grænse, det er, når den er helt i top, og der skal jeg have fundet et tal for, hvor meget den så giver uden drypstykke. Det er selv det bevægelsesområde, den har. Men det er et meget enkelt
anlæg, let og indstillet her. Og det her, det sidder fast, og man skifter kun gødning, når efterhånden som det er brugt. Fuld kontrol med gødningsmængde. Vandmængde her, der drypper ind, og man kan hele tiden teste her. Og så har man let ved at stille her på mængder. Og som sagt, så er det sidste skud på stammen, det er jubilæumsmodellen, klimatkompakt, indret sat varme, klimatkompakt. Så den venter vi jo sådan en hel del af. Det vil glæde endnu flere, som dels har en Amanda eller en Duo Max, og som gerne vil skride videre og have noget, der virkelig kan bruges. Endvidere kan den her vandbeholder jo også forsyne flere sæt af blande gødningsbeholder ved siden af hinanden, så man kan have et sæt til en slags planter og et andet sæt vand, blander og gøn til nogle andre, også på et andet niveau. Så man siger, den her den kunne jo godt gå på et niveau, og en ved siden af kan så forsyne et andet niveau. Så det har virkelig mulighed i sig, sådan en klimat.